Okay, vi vil gerne fortælle omkring Archimedes udregning af, hvordan han udnyttede omkredsen og diameteren af en cirkel til at finde pi. Det skyldes, at tallet pi er defineret som forholdet mellem omkredsen og diameteren i en vilkårlig cirkel. At dette forhold er det samme uanset cirklens størrelse fremgår af, at omkredsen og diameteren er proportionelle. Okay. Vi har her en skitse af en halvcirkel, som er det udsnit af den hele cirkel herunder. Vi har den indre sekskant, og vi har den ydre sekskant. Hvor til starten med at kigge på den indre der sekskant. Så jeg kigger på trekanten herovre. Her har vi indtegnet radius. Og da vi har en ligebenet trekant her, må alle siderne altså være den samme. Altså må det betyde, at radius er det samme som S6, som vi kalder siden herovre. Så omkredsen for den indre sekskant, den må altså være 6 gange S6. Hvilket må være det samme som 3 gange diameter, det vi ved, at 2 gange radius er det samme som diameter. Okay, nu vil vi kigge på den ydre sekskant, og så vil jeg starte med at kigge på trekanten, der går her. Den har vi delt op ved at tegne radius ind her, og på samme måde er den også en ligebenet trekant, altså ved vi, at alle siderne her er det samme. Så vi indtegner siden her, som den må være den samme som alle de andre. Og det vi ved, den her ophedder, eller den halve af den her ophedder T6, og den her altså hedder 2 T6. Da den er blevet delt op med radius her, har vi altså en retvinklet trekant, og vi kan altså bruge Pythagoras. Så vi starter med at bruge Pythagoras, som kommer til at hedde r i anden plus den anden katet, som er T6 i anden, som så er lige med 2 T6 i anden. Så jeg starter med at skrive parentesen ud her, som kommer til at hedde r i anden plus T6 i anden igen, er lige med 4 T6 i anden. Nu minuser jeg med T6 på begge sider, så der kommer til at stå r i anden er lige med 4 T6 i anden minus T6 i anden. Så har vi kvadratroderne i de forskellige led, som kommer til at hedde r er lige med her minuser vi, som kommer til at hedde 3 T6 i anden. Og da jeg kender mine regler for kvadratroderne må jeg tage 3 for sig selv, og så gange med T6 herude. Nu tager jeg, og den tager vi at gøre. Vi tager og siger T6 for sig selv, så den kommer til at hedde, at T6 er lige med r delt med kvadratroden 3. Da vi nu kender T6, som er en 12. del af hele den ydre omkreds, kan vi så skrive et udtryk op for omkredsen af den omskrevne sekskant. Og det kalder vi så store P af 6, som så er 12 gange T6. Og det kan vi så regne lidt videre på, fordi så kan vi sætte det ind her, så vi siger 12 gange r divideret med kvadratrod 3. Og så ganger vi 12 ind op på r, og da vi ved, at vi vil helst have det i diameter, ligesom vi havde med den indre sekskant. Så 12r er det samme som 6 diameter. Så her får vi, at store P6 er lige med 6 divideret med kvadratrod 3 gange diameteren. Nu har vi så et udtryk for den omskrevne sekskants omkreds, og så kan vi også stille et udtryk op for den indre sekskants omkreds, som vi så kalder
lille p6. Og det har vi herude, som er 3 gange diameteren. Og det vi ved, at omkredsen af cirklen må ligge mellem den indre omkreds og den ydre omkreds, kan vi stille det udtryk op. Så vi har, at lille p6 er mindre end omkredsen, som er mindre end store p6. Og så har vi jo regnet lidt videre på det både her og her, så det sætter vi så ind. Så vi får så, at 3 gange diameteren er mindre end omkredsen, som er mindre end 6 divideret med kvadratrod 3 gange diameter. Og så for at få pi, så kan vi dividere med diameteren hele vejen igennem. Det vi ved, at omkredsen divideret med diameteren er lige med pi. Så vi får, at 3 er mindre end pi, som er mindre end 6 divideret med kvadratrod 3. Det her er Archimedes grundprincip på at udregne omkredsen, eller for at udregne pi, hvor han så klemmer omkredsen af cirklen inde mellem to sekskanter. Og her er det jo for sekskanten, eller to regulære indkanter. Og her har vi så gjort det for sekskanten, hvor vi så får et meget sådan bredt udtryk, hvor jo flere kanter der er, jo mere præcis bliver vores udtryk. Men her har vi for sekskanten. Archimedes benytter sig af nogle iterative formler for at finde frem til omkredsen af den omskrevne endkant. Og den første formel, som han benytter sig af, er A2n divideret med T2n er lig med kvadratroden af R divideret med T2n i anden plus 1. Og for at finde frem til det her, benytter han sig af R divideret med T2n er lig med AN over Tn divideret med Tn plus R divideret med T. Og for at udregne det her, der kommer han med nogle påstande, som lyder som følgende. A6 over T6 er lig med 2 og R over T6 er lig med kvadratroden af 3. Og for at bevise, at de her formler er rigtige, der kigger vi så herover på et udsnit af den omskrevne sekskant. Og da han ved, at vinkelsummen i en cirkel er 360 grader, og han har delt den i 6 lige store stykker, så ved han, at den her vinkel må være 60 grader. Det han så gør, det er, at han indtegner en linje, som deler det modstående sidestykke i 2 lige store stykker, og den er altså vinkelret. Så nu ved han så, at denne her vinkel må være 30 grader, og den anden vinkel den må så også være 30 grader. Denne vinkel den er så 90 grader, og der er 180 grader i en trekant, så ved han så, at den her må være 60 grader. Og så navngiver han den her side herover til 6, og den her side navngiver han så A6. Og det han så kommer frem til her, det er, at A6 må være lig med 2 gange T6, da det her så bliver en ligesidet trekant, og at alle vinklerne i trekanten så må være 60 grader. Derved må alle siderne også være lige lange. Og da den her er halvt så stor som den her, så må det blive, hvis man tager 2 gange den her side, må det så blive A6. A6 divideret med T6 er altså det samme som 2 gange T6 delt med T6, som er lige med 2. Og som vi ved tidligere fra videoen, er Martin kommet frem til, at T6 er lige med R divideret med kvadratrod 3. Og hvis man her ganger med kvadratrod 3 og dividerer med T6, så får man den påstand, som Archimedes havde herovre. Så derved har vi altså bevist de her 2 påstande. Jeg vil gerne komme med et eksempel her, hvordan man udregner omkredsen af den omskrevne 12-kant, og så hvordan man kan gå videre til 24-kanten. Og der bruger vi de formler her, som Eva var inde på før. Og den første, den bruger til omkredsen af den omskrevne endkant, eller 12-kant selvfølgelig, der bruger vi den her. Vi skriver R over T12 er lige med, og så har vi jo vores påstand her fra sekskanten, som Eva jo beviste, og det er lige med 2 plus
til 3. Og hvis vi så gerne vil have 12 isoleret, fordi det er den, vi kan bruge senere, så hedder den T12 lige med R over 2 plus kvadratmål 3. Og så ved vi jo nemlig, at omkredsen for den omskrevne 12-kant, store P, 12, det er lige med 24 gange 10, 12. Og det var jo kun en halv af siden. Og det kan vi så sætte ind herover, og den hedder så P12 er lige med, så siger vi 24 over 2 plus kvadratmål 3 gange R. Men da vi hellere vil have det i diameter, så kan man lige lave den en ekstra gang om her, så den hedder 12 i stedet for 24 over 2 plus kvadratmål 3 gange diameteren. Og her, det er altså omkredsen for den omskrevne 12-kant, vi har her. Og nu hvor Johan lige har fundet omkredsen af den ydre 12-kant, så hvis man vil gå videre til 24-kanten, kan man bruge formen, der står heroppe, som hedder A12 divideret med T12 er lige med kvadratmålet er R divideret med T12, som vi så har her, og det indsætter jeg bare direkte, så det giver, at A12 divideret med T12 er lige med kvadratroden af 2 plus kvadratroden 3, og så som formen siger, så er det her i anden, og plus med 1, og alle sammen er under kvadratroden. Og så for god ordens skyld vil vi gerne udregne det her, og her bruger vi potensregnereglerne, som siger, at første led i anden plus andet led i anden plus det dobbelte produkt, og det giver så, det skriver vi op her nu, så det er A12 divideret med T12, og det giver så, at det dobbelte led på det første led i anden, det er altså 4, det er så plus det andet led i anden, som er kvadratmål 3, og det giver bare 3, plus det dobbelte produkt, som er 2 gange 2 gange kvadratmål 3, og det er så bare 4 gange kvadratmål 3, og så er det så plusset med 1. Og hvis vi udregner det her, så giver det så, og det hele er selvfølgelig under en kvadratrod. Og når vi så udregner det her, så giver det så, at A12 divideret med T12 er kvadratroden af 8 plus 4 gange kvadratrod 3. Og da vi nu kender A12 divideret med T12, så hvis vi vil arbejde os videre ind i 24-kanten, så kan vi sætte A12 divideret med T12 ind her, og R divideret med T12, som vi kender her, kan vi så sætte ind her, og så får vi så omkredsen af 24-kanten, den ydre 24-kant. Archimedes benytter sig igen af nogle iterative formler, som vi har skrevet op her, for at finde omkredsen af den indre sekskant, som vi har tegnet på skitsen her. For at udregne de her iterative formler, som gælder for den indre endkant, der benytter han sig igen af nogle påstande. Og den første påstand er, at D divideret med S6 er lige med 2. Og den anden påstand er så, at C6 divideret med S6 er lige med kvadratroden af 3. Den første påstand kan vi se herovre ved skitsen. Vi har bestemt, at denne her side har vi navngivet S6. Vi ved så fra tidligere, at S6 er lige med radius. Og da 2 gange radius er diameter, må 2 gange S6 være lige med diameteren. Og hvis vi så dividerer med S6 på begge sider, så får vi altså, at det divideret med S6 er lige med 2, som var den første påstand, vi havde her. Vi vil så bevise den anden påstand her. Det, som Archimedes starter med at gøre, det er, at han indtegner en diagonal fra A til C, som vi kalder C6. Og den deler så linjestykket BO i 2 lige store stykker, og vi får altså en ny retvinklet trekant her. Og da vi ved, at de 2 andre sider her er tilsvarende den side, som vi har kaldt S6 herovre, så må det her stykke i trekanten blive til en halv S6, og det her stykke, som deler C6 i 2 lige store stykker, må så blive til en halv C6. Og det vi så gør nu, det er, at vi vil benytte os af Pythagoras i den her trekant. Så vi starter med at sige, at S6 i anden er lige med en halv S6
i anden plus en halv C6 i anden. Så vil vi gerne udregne parenteserne, så det bliver S6 i anden er lige med en fjerdedel S6 i anden plus en fjerdedel C6 i anden. Og så trækker vi simpelthen en fjerdedel S6 fra på begge sider, så vi får 3 fjerdedel S6 i anden er lige med 1 fjerdedel C6 i anden. Og så vil vi gerne have C6 til at være et helt tal, så det vi gør, det er, at vi ganger igennem med 4 på begge sider. Så vi får 12 fjerdedel S6 i anden er lige med C6 i anden. 12 fjerdedel, det er det samme som 3 S6 i anden er lige med C6 i anden. Og det vi så gør nu, det er, at vi tager kvadratroden, så vi får det til at stå som 3 kvadratrod 3 gange S6 i S6, og det bliver lige med C6. Og vi må så splitte dem op, da vi kender vores kvadratrodsregler. Og det vi så gør her til slut, det er, at vi bare dividerer med S6, så det kommer til at hedde C6 divideret med S6 er lige med kvadratrod 3, som er den påstand, vi gerne vil blive til ord. Og Eva lige har bevist de her to påstande, kan vi indsætte det i vores formel her, som vi vil bruge til at udregne omkredsen af den indskrevne 12-kant i formlen heroppe. Vi starter med at indsætte de her to påstande i den her form. Vi får, at C12 divideret med S12 er kvadratrod 3 plus 2. Når vi nu kender det her udtryk, kan vi indsætte det heroppe, så vi faktisk kan finde omkredsen. Og det gør vi så her, så vi siger, at diameteren divideret med S12 er kvadratroden af det her udtryk, som vi har hernede, som er kvadratrod 3 plus 2, og så er det hele i anden, og den er, og så er det plusset med 1. Og som vi også tidligere havde det her udtryk i den omskrevne n-kant, eller sekskant, så kan vi så kender vi resultatet, og det får vi så her til at give, at det giver kvadratroden af 8 plus 4 gange kvadratrod 3. Yes. Og når vi nu kender det her, så kan vi også finde omkredsen af den indskrevne 12-kant. Og det gør vi ved at sige, lille p af 12 er lige med S12 gange, eller S12 gange 12. Ja. Yes. Og så ganger vi så 12 her, så vi får, at her, så siger vi det her udtryk gange med 12, og det får vi så til at give, at lille p12 er diameteren divideret med kvadratroden af 8 plus 4 gange plus 4 gange kvadratroden 3, og så gange det med 12. Yes. Og så, hvis vi gerne vil have det til at se lidt pænere ud, så det også er nemmere at regne med senere, så bytter vi om på det her 2, da vi først ganger 12 ind her, og så bare trækker det uden for ryggen, da det godt må det. Så det giver, at lille p12 er lige med 12 divideret med kvadratroden af 8 plus 4 gange kvadratroden 3 gange diameteren. Nu, da vi kender begrænsningen for, eller når vi kender omkredsen af den indre 12-kant, så kan vi stille et udtryk op for at finde omkredsen af hele 12-kanten, af den indre hele 12-kant. Ja, det har vi så her selvfølgelig. Så kan vi sætte et udtryk op for cirklens omkreds ved hjælp af 12-kanten. Og da vi har det ene udtryk her, og det andet udtryk, som vi fandt før, som var 12 divideret med 2 plus kvadratroden 3 gange diameteren. Og da vi ved, at pi er lige med omkredsen divideret med diameter, så dividerer vi bare diameteren igennem, og så får vi et udtryk, som hedder, at pi ligger mellem 12 divideret med kvadratroden af 8 plus 4 gange kvadratroden 3.
det er så mindre end pi, som så er mindre end 12 divideret med 2 plus kvadratrodet 3. Og her kan vi så se, at det er tydeligvis et meget mere præcist udtryk for pi, når vi bruger 12-kanten, end når vi bruger 6-kanten. Og så lige til sidst her, hvis man gerne vil videre til at omregne til 24-kanten efter det her, så har Oliver jo herovre fundet udtrykket for d over s12, som man så sætter ind her, og så fandt man udtrykket for c12 over s12, det her, som man sætter ind her, og så får du så c24 over s24, som du så kan sætte ind her, og så skal man igen udregne, ligesom Oliver gjorde det med 12-kanten, og så får man selvfølgelig bare et længere og mere præcis udregning, som så er den her, og så skal man så gange ind med 24, og så får man omkredsen af den indre 24-kant, som man så kan sætte pi imellem med omkredsen af den ydre. Jeg vil så gerne bevise, hvorfor en af de her iterative formler for, i det her tilfælde, den ydre endkant, den virker. Og så kigger på et udsnit af vores cirkel her, med vores endkanter her rundt om, så er der en af Euklids sætninger, der siger, at hvis man halverer en vinkel, så vil de to segmenter på den modstående side have samme forhold som de to resterende sider. Og det skriver man så lige op her. Så det vil sige, CO, det er den her, over AO, som den her nede, det vil have samme forhold som CD over DA. Over DA. Og jeg kan så skrive sidernes navn på, i stedet for vinklen her. Så vi starter med CO, det er den her op, den hedder AN. Så vi skriver AN her. Og den er så over AO, som bare er R. Og vi skal gøre lige endnu lidt mindre her. Det er så det samme som CD, men den er vi ikke navngivet endnu, så den kalder vi bare CD stadig. Og den er så over DA, som er T2N. Yes. Og jeg plusser så nu på, med 1 på begge sider af lighedstegnet, så den bliver AN over R plus 1 er det samme som CD over T2N plus 1. Det er det samme. Og grunden til at jeg plusser med 1, det er fordi man må godt plusse med en side, og ved at gøre det, så kan jeg få nævnerens værdi her op i tælleren også, så den kommer til at hedde AN plus R over R er lige med CD over CD plus T2N over T2N. Og hvis vi lige skal komme med et eksempel, så siger vi, at hvis vi giver AN-værdien 4 og R-værdien 2, så siger vi herover 4 over 2, det giver selvfølgelig 2. Og så hvis vi plusser med 1, så vil det her op give 3. Og hvis vi så siger hernede, så siger vi 4 plus her, 4 plus 2 over 2, det giver så også 3. Så derfor så er det det samme. Inden vi går videre til at komme hen, så jeg kan nærme den her, så vil jeg lige lave det her CD om. Og vi kan se her, CD plus 2 til n, det kan vi se herovre, at CD-lægten, og så hernede 2n, det er det samme som tn. Så vi kalder den bare tn. Så først skriver vi an plus r over r, det er så det samme som tn over t2n. Og så vil jeg lige bytte om på noget, så vi kan få det til at minde det her. Så har vi gang r over den her side, og så vil jeg dividere tn over den her side. Så vi siger an plus r over tn, det er det samme som r over t2n. Og nu har vi så r over t2n, som er det samme som den her side. Og nu kender jeg så en brøkregel for den her, så hvis man har plus heroppe, så må man dele dem ud. Så det hedder an over tn plus r over tn. Det er lige med r over t2n. Og nu kan vi så se, at vi har bevist, hvordan vi kommer frem til det her. Og det er altså må give. Jeg vil gerne bevise en anden af Archimedes iterative formler for den ydre endkant. Og det vil jeg gøre ved at kigge på et udsnit af hele cirklen her, som vi har tegnet et skitse af. Og jeg vil benytte mig af Pythagoras læresætning i den her trekant ADO. Og den er selvfølgelig retvinklet. Så det første, jeg siger, det er A2N
i anden er lig med R i anden plus T 2N i anden. Det jeg så gør som det næste trin, det er, at jeg dividerer med T 2N i anden på begge sider af lighedstegnet, så der kommer til at stå A2N i anden divideret med T 2N i anden er lig med R i anden divideret med T 2N i anden. Og T2N i anden divideret med T2N i anden, det er bare 1, så det bliver plus 1. Da vi så har i anden i både tælleren og nævneren, så ved jeg, at det kan vi sætte uden for en parentes. Så vi sætter eksponenten uden for parentesen, så der kommer til at stå A2N divideret med T 2N i anden er lig med R divideret med T 2N i anden plus 1. Det vi så gør nu, det er, at vi tager kvadratgruppen på begge sider af lighedstegnet. Så der kommer til at stå A2N divideret med T2N er det samme som kvadratgruppen af R divideret med T2N plus 1. Det skal selvfølgelig være. Og så har vi så bevist, at hans formel her, den gælder. Her ser vi så en af de andre iterative formler, som bruges til at bestemme omkredsen af den indre endkant. Og for at bevise den bruger vi igen Euklids sætning, som siger, at hvis vi har en vægtenhedslinje her, så forholdet mellem segmenterne, som linjen deler, vil være det samme som forholdet mellem de resterende sider i trekanten. Og det kan vi så skrive op. Så har vi, at forholdet mellem AC og AB er det samme som forholdet mellem CE og BE. Og så skal vi så indsætte vores kendte værdier, så vi får, at AC er CN og AB er diameteren, og det giver så CE over BE. Så vil vi gerne isolere D her. Så først ganger vi D op og dividerer CE ned. Så vi får, det bliver CN divideret med CE, det giver D divideret med BE. Og så herfra, så ganger vi bare BE over. Så vi får, at det giver, at CN, og så kan vi lige omrokere det også, så det bliver lidt pænere. Vi får, at CN gange BE divideret med CE er lige nu diameteren. Har fundet diameteren her, så går vi hen og kigger på skitse her, og så ser vi, at der er to ensvinklede trekanter, nemlig ACE og ADB. Og det er de simpelthen, fordi de begge to deler vinkel C, D, eller de deler alle vinklerne. Okay, og da vi nu ved det, så ved vi også, at forholdet mellem siderne i trekanterne vil være det samme. Det vil sige, at forholdet mellem C2N og S2N må være det samme som CN og CE. Vi har, at C2N over S2N må være det samme som forholdet mellem CN og CE. Yes. Okay. Og hvis vi regner videre hernede, så ved vi, at så ganger vi med en konstant på både i nævneren og tælleren, da det ikke gør nogen forskel. Så vi får, at der står her, at CN gange 1 plus BE over CE divideret med CE gange 1 plus BE over CE. Og så kan vi
så gange her, der ved vi, at BE over CE, det har vi næsten her. Så hvis vi bare dividerer med CN her, så får vi, at D over CN er lige med BE over CE. Og det vil vi så indsætte her. Og her der ganger jeg bare CE ind i parentesen, så vi får, at det bliver CE plus BE gange CE over CE. Så CE er gået med hinanden, så der står faktisk bare CE plus BE her. Så vi kommer frem til, at der står CN ganget med 1 plus D divideret med CN over CE plus BE. Og så igen kan vi gange CN ind i parentesen, og så får vi her, at der står CN plus D, og der gælder de samme regler som hernede. Jeg skriver her CN plus D over CE plus BE, som herover svarer til hele linjestykket SN, og så skriver vi S af N. Og det er så at C2N over S2N. Og som vi nu kan se, så er vi der næsten. For når vi har en brøk her, så ved vi, at vi kan dele brøken op i to, når det står i to led i tælleren. Og det skriver vi så op herover, at C2N over S2N er CN over SN plus D over SN. Så nu har vi så bevist, at det der og det der er det samme, og derfor gælder en sætning, som han brugt. Jeg vil så bevise den sidste iterative formel her, og det er også for den indre endkant, og jeg kigger på trekant ADB, hvor jeg kigger på Pythagoras læresætning, som siger D i anden, som er hypotenusen hernede, som er diameteren, er lige med C2n i anden plus S2n i anden. Jeg dividerer så igennem med S2n, så vi får den konverteret D i anden over S2n i anden er lige med C2 i anden over S2n i anden plus 1, da S2n i anden over S2n i anden bare giver 1. Jeg vil nu trække potensen ud, så det konverteres sådan her ud. D over S2n, så bliver det hele i anden her. Det giver C2n over S2n i anden plus 1. Og jeg vil så nu for at fjerne potensen op, så vil jeg dividere med, eller trække kvadraten fra, dividere med kvadraten. Så den kommer til at hedde D over S2n er lige med kvadraten af C2n over S2n i anden plus 1. Og vi kan altså nu se, at den her er bevist, så det er lige sammen. Grundidé var altså at klemme cirklen inde mellem to sekskanter, og ved hjælp af nogle iterative formler kunne han altså avancere det, så han kunne regne på en 96-kant. Og han angav altså den her ulighed for pi. Og hvis man regnede videre på det, så ville man så få det her resultat, og det var faktisk ret præcist i forhold til den værdi af pi, vi kender i dag.